første, så elsker jeg simpelthen musikken. Det er varm musik, der er masser af hjerte i det, der er masser af følelser i det, det er fantastisk. Aske er en blændende musiker, et stort forbillede for mig, som jeg har set op til rigtig mange år. Altså, han er en rigtig, rigtig dygtig musiker, men derudover, så er der meget sjæl. Og de historier, han fortæller i sine tekster, er nogle, der rører mig. Is one of the many things I love about Aske is he provides you with a song to play that's generally simple, which a good song should be simplified enough to understand really well. But yet, harmonically, it's always got some pretty little complexities in it that are really nice. It makes it very interesting. My heart is a muscle. The more it's exercised, the more it will expand. Han er sådan et ordentligt menneske. Han er grundig i alt, hvad han laver. Han er perfektionist til fingerspidserne, og han er meget beslutsom. Når han får en idé, så kører han hele vejen til verdens ende for at få gennemført sin idé. Og det kommer jo selvfølgelig også til udtryk på hans plade. Fordi hvis han vil spille med de bedste, så spiller han med de bedste. Og så tager han til LA og indspiller. Aske er en formidabel musiker. Han kan sådan spille det, han tænker, mens han tænker det. Og denne sjælden, det har altid været en oplevelse at spille med Aske, fordi at det uventede tit kommer over fra hans kant. Ja, det er nok i virkeligheden glæder mig allermest til ved det nummer, det er, når jeg skal cykle igennem Københavns gader med mine høretelefoner på og lukke mig ind i mig selv og så høre det nummer. Det tror jeg bliver fantastisk. Jeg synes, det er en fantastisk plade, og der er en overskrift, jeg vil hænge på den. Ja, Aske er kommet hjem.